I want to know who motherfucking representing it here tonight. Hold on, hold on. I keep letting you back in. How can I explain myself? You said you care for me, baby. Louisiana shit. Murder on the beat. Something for y'all to cut up to, you know? Yeah. Everybody get your motherfucking roll on. I know shorty and she doesn't want no slow song. Had a man last year, life goes on. Haven't let the thing loose, girl, in so long. You been inside, know you like to lay low. I been peeping what you bringin' to the table. Working hard, girl, everything paid for. First, last phone bill, car, no cable. With your phone out, gotta hit them angles. With your phone out, snapping like you Fabo. And you showing off, but it's alright. And you showing off, but it's alright. It's a short life, yeah. Without a follow, without a mention. You really piping up on these niggas. You gotta be nice for what to these niggas? I understand. You got a 100 bands, you got a baby Benz. You got some bad friends. High school pics, you was even bad then. You ain't stressing off no lover in the past tense. You already had them. Work at 8 a.m., finish round 5. Post talk down, you don't see them outside. Yeah, they don't really be the same offline. You know dog days, you know hard times. Time for the last month. Saturday, call the girls, get them gassed up. Gotta hit the club, gotta make the ass jump. Gotta hit the club like you hit the motherfucking angles. With your phone out, snapping like you Fabo. And you showing off, but it's alright. And you showing off, but it's alright. It's a short life. These hoes, your boy. Watch the breakdown. Der har vi ellers lige fået de sidste pakker hjem fra KGI og Speedline med de sidste ting. Så ja. Yeah. Og så har jeg ellers lige taget den røde grisetryn med ind her, som der også er på næsen. Den skal lige have noget hvidt net. Jeg har noget hvidt net dækkende, fordi jeg lavede en grisetryn tidligere. Og den var også vendt forkert, så jeg kan lige vende den rigtigt. Så har jeg lige købt noget selvskærende skruer fra Speedline. Nå, jeg har lige lagt tingene sammen fra KGI og Speedline. Men vi har nogle Lossi trimfjeder her. Har jeg en tryk fjeder her med lidt mere power end den originale, fordi at den jeg har egentlig, den griber lige tidligere nok ind. Den her har vist nok 15% mere end standard, så det er perfekt. Og så lige den her gode tandrørsætte fra Ariete. Ariete tror jeg det hedder. Super super fin tandrørsætte til prisen, og så sidder den nemlig helt tæt, så der kommer ikke vand ind, som jeg tit oplever med de der NGK, de der standardhætter. Så har vi Polini Shoker kabel her, for jeg vil gerne have det i sæderummet, så man ikke hele tiden skal ned og... Ja. Så har jeg en Yamaha-stafering her, i hvid. Jeg har allerede en i sort, men jeg har jo sort skjold på, så det er sådan lidt. Og så en pære, fordi den ene pære er faktisk ud i forlygten, og en tilpære. Og så en dækstift i hvid, for det ser også sygt gejl ud. Og så de her dock, Angel Dock, som man kan tro, det hedder. For jeg vil gerne køre sådan rød, hvid og sort tema på den. Og så nogle dyser. Kan I hende dyser? Lille hack, så køb dem her fra KV. Og ikke dem fra Speedline, fordi at de er volddyre, fordi der står på linje på. Men dem her, det er præcis det samme. Og så de her selvskærende skruer, jeg snakker om til grisetrynen, eller kuglespoiler. Og så lige nogle blinklyspærer her. Og så lige det klassiske Speedline klistermærke. Og ikke mindst, Olsha. Come on. Åh, gutter, jeg går lige i gang med at skifte noget trækfjeder, noget trimfjeder her. Og så er lige min nærmest mig op, fordi det griser sgu rimelig meget. Men ja, det her det er den fjeder, der sad i før. Eller ja, det kan næsten mase med mine fingre her måske. Der kan man godt se, hvor svag den er. Så havde jeg egentlig købt den her, og jeg fandt faktisk ud af, at jeg har sådan et fjederstyr her, så den kan komme til at passe. Fordi ellers er den lidt for stor. Så den er lidt for stor på standardstyret dernede. Ja, der passer den faktisk fint nok. Jeg tror, jeg bruger den hvide her, fordi hvis ikke jeg husker forkert, så er den hvide og den gule sådan cirka den samme styrke. Jeg kan mase den sorte meget mere end den her, så den her, det er den, vi går med, tror jeg. Og den passer helt perfekt der, og så bare på med koblingen her. Og så har jeg jo faktisk min Malossi Delta-klokke der.
så der køler lidt bedre. Så den kunne jeg eventuelt smide på, så det ikke bliver alt for varmt. Den der har det egentlig fint nok, den klokke dernede. Den er ikke blå eller noget, den er bare lidt rust. Så jeg tror, jeg vil smide nogle af de svageste fjeder i det der sæt, der er på trim, og så se, hvad den lige siger til det. Bum. Det ligner en fucking blade ellers. Jeg har fået fjeden ud nu. Dernede. Og jeg bruger simpelthen bare en skruetrækker ind under. Det virker sgu egentlig meget fint. Jeg har også lavet en video på det før, hvor jeg viser det. Nu skal jeg bare have nogle nye fjeder på. Det ligger dernede. Jeg tror ikke om, at det er sorte der, fordi det er vist nok det svageste ifølge skemaet. Nå gutter, så kender jeg mig sgu nok, fordi jeg tog lige det her CP-filter. Pauline CP-filter, der sad på. Det der. Og så skar jeg det af. Sådan den her ting, den der ring her, der sidder fast og med tilspilling på karburatoren. Og så har jeg fjernet det yderste lag her på, på deres standardfilter. Jeg kan lige prøve at tage den her ind. Men lige inden jeg tager det af, så vil jeg lige vise, hvordan det ser ud. For så ser det sådan her ud. Og så her har du filter, der bare går ud i sådan yderkransen. Og længden på det er basically det samme. Og her, der skal det lige limes rundt her, hele vejen rundt i kanten. Og så også lige herinde, så den ikke lige pludselig falder fra hinanden eller den. Men jeg vil lige tage den her yderkrans af, så I kan se, hvordan det ser ud. Bum. Så ser det sådan her. Så er det bare den her, der er sat over. Jeg ved ikke, om man kan se det, men jeg har lige prøvet at fjerne det lidt, fordi det er sådan, ellers er det sådan en bule, sådan et humpdisk over. Så jeg har bare lige fladet det lidt ud her. Jeg kunne godt flade det lidt mere ud der. Men lige nu ser det faktisk dejligt som, man siger. Så ja. Og så bruger jeg lige nogle flere huller her, og skal lige have den her ud, så den kan få lidt mere luft. Men jeg tror bare, jeg vil holde standard selve filteret i. Og så lige med det lige i morgen, fordi det skulle være bare mørkt nu. Men ja, det er sgu fedt. Og så skal jeg lige have tunklokken på, den der Delta-klokke der, inden jeg lige glemmer det. Nå gutter, så blev vi færdige for i dag. Jeg fik lige åbnet filteret her og renset det lidt ind i, og så fik jeg boret nogle ekstra huller. Så fik jeg lige boret lidt. Ja, jeg skal ikke tænke på, hvordan det er boret. Det er smukt. Kan den stille skarpt eller hvad? Ja, det er smukt. Men jeg fik lige renset den i, så det ikke er totalt ulækkert. Det er ret rent nu. Så ja, jeg fik lige puttet den der, fanden hedder det, flange, eller hvad fuck det nu hedder. Jeg fik lige tjekket noget karburator, for jeg skal lige have en svanehals. Jeg ved ikke, om man kan se det. Den, ja, den har da sgu lidt stramt dernede, bogstaveligt talt. Og så fik jeg lige sat et lille klistermærke her. Og så tænkte jeg lige på, at jeg har faktisk varmeskjold til udstødning. For jeg har jo en anden lige herunder. Der. Så jeg kan bare tage varmeskjold for det her. Men den her, den er pæn rusten, så den gider jeg sgu ikke at bruge. Men jeg tror bare, jeg tager varmeskjoldet derfra og smider det derover på. Og så er det jo meningen, at vi skal køre sådan lidt sort-rød-hvid tema. Vi skal lave en episk intro. Okay, er du klar på, at vi laver en vanvittig montage? Ja. Hvor jeg så kommer rundt om hjørnet her. Ja. Han er tilbage. Ja, okay. Ja. Ja. Skal jeg filme det i 05 eller et eller andet, så det sender mig episk ud. And his name is John C. What's up, ladies? Come on. Ja, okay. Kan du fortælle lidt om fedtet? Skoene. 1100 kroner. Det er dem fra den der video der. Far har fået fake IT-slang på. Træsk. Vi kalder dem træsk. Træsk. Og så er de helt dyre Adidas, så kan jeg. Adidas. Fik dem til jul, så jeg ved det. Kan vi se det en gang til? Tak for det. Så har vi de gode disco-bukser. Og den kendte jakke. Jakken, der er hul i. Det er fordi, så kan jeg lige smule mine drugs herinde. Okay. Hvis der er politiet har tjekket her, så kan jeg bare lige gøre sådan her. Og så hen til denne herhen. Nå, altså kan du bare lave hele vejen rundt om. Ja. Og hatten og brillerne. Temo. Hatten er Temo. Hvad med brillerne? Bornholm. Bornholm? Ja. Nå, knægte. Har du set maskinen endnu? Du var ligeglad, ikke? Du skal sgu ikke drikke bajer på en torsdag. Jeg står lidt svættet lige nu. Er det næsten? Ja, det er næsten. Den har stået fint, men jeg skulle... Hvor er jeg? Hvor er jeg? Den hen? Ja, den er væk. Hvor er den henne? Ja, det er den, jeg har byttet for den jo. For næs? Ja. Men det her, det er også næs? Ja, jeg tog næsten. Hvorfor har du det? Så har jeg slet ikke. Hvor meget har du byttet? Fik du penge? Nej, jeg gav penge med. Ja, sippen kunne ikke starte, da jeg kom derop. Og den startede på første hug, og den kunne bare slet ikke starte, så. Kunne du sige dem ikke starte? Nej. Og jeg stod bare, jeg stod bare jokket, den gad bare ikke at starte. Og det var fucking pinligt. og den der startede bare første hug. No. Spørgsmålet er, om man skal pisse den ind i udstøvet. Ja. For lige at give noget isolering. Jeg ved ikke, det er ikke så godt, tror jeg, har jeg hørt. Nej. Men det er hvad du har hørt. Det er ikke, hvad jeg har hørt. Nej.
Jeg skal måske også lave knallert i morgen. Skal du? Med far. Med fader. What the fuck? Ja, det bliver en god tur for dig til Skærvæg. Så bare kan gøre det her. Ja, ja. Jeg har kraftigt mit kæven hænder. Jeg kan godt være politikammer og piller. Hvorfor den her klokke, du det der? Det er en klokke. Det er en til... Det er Malossi. Ja, det er det da. 7711166. Maj 19, 2019. Så den har jo holdt sig rimelig godt. Og der er lige plads til en nymfepik her. Okay, lad os komme ned. Ja. Jeg tager lige en Snapchat her. Så finder den lige. Skal vi lige lave en Snapchat, så hold din kæft. Ja, okay. Ja, vi skal lige spille den klokken her. Den nye Malossi-klokke her. Nå, ja. Vi skal jo også prøve den, jo. Må jeg tisse for det? Jeg skal lige prøve det. Hvad sker der? Ja, du har ikke nav Kickstarter, skal jeg love, jo. Nej, det stod også rigtigt. Nej, hallo. Det var fucking sjovt, det der. Fuck, jeg skal pisse. Du, der, jeg sagde engang jo, de her... Bolle, han tager. Wow, hey, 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 hey. Ja, okay, nu bliver det for meget. Du går bare med sig, at du bare går til. Ja, det gør jeg. Skal jeg lige slukke den nu? Hvad er den for den rum? Gud, jeg er jo fucking god til at fyse. Prøv at se der. Det kan det sikkert ikke. Hvad laver du? Lad være. Åh, min fod, mand! 250. Nå! Jeg ser Mathias. Skriv et i chatten, hvis I har blå øjenfarve. Jeg vil sætte lige kameraet. Jeg er ligeglad. Men der er standard variator på, det skal jeg faktisk lige en anden. Der er jo rigtig mange, der spørger mig på mine videoer, om hvordan jeg er så klog, hvad angående knaller der. Er det det? Og der skal jeg fortælle jer, drenge. Jeg er bare god. Det er Odense Pils, der giver det. Odense Pilsner, eller en god Tuborg Classic. Det giver visdommen. Det er i hvert fald en god kilde end os. Og så kan jeg stå med at drikke for mange jo. Spørgsmålet er, om vi nogle gange lige skal ringe til politiet. For jeg fik fandme stjålet min cykel i går. Det skulle da godt spørge. Men jeg fik den taget igen. Ja, eller han tog den tilbage. Så det er jo der siger den cykel, eller hvad? Ja, ja. Hvor er det her? Jeg tænker bare, det er sådan en 4-5 bold i, for vi skal ikke. Det handler om at være laktosefri i Danmark. Så se lidt det her. Maddie, prøv den lige. Så var det ikke? Nej, jeg gjorde sgu da ikke. Jeg sagde, at jeg skulle da lige lære, om jeg kører galt, altså jo, fæftigt, jeg lige dernede. Kører lige lightermetoden til grisetrøen, for det er hernede, ikke? Jeg har jo købt sådan nogle selvskærende skruer her. Og der er egentlig lavet skruehuller her, men det passer sgu ikke rigtigt. De er for tæt på hinanden. Nu lader jeg det der hul op, og det kommer der bare aldrig nogensinde til om. Så det jeg gør nu, det er, at hernede, der er lige lavet sådan en lille hak for en skrue. Så varmer jeg lige lidt af det her sådan en papirklip op. Og så stikker jeg lige igennem her. Ikke langt igennem, bare lige, så lige får noget, der kan tage fat i. Og det samme gør jeg her ved det der hul der, eller sådan det der hak. Og så viser jeg lige, hvordan det ser ud. Yeah, let's take them back. Coming up, I was confused. My mommy kissing a girl. Confusion occurs coming up in the cold world. Daddy ain't around, probably out committing felonies. My favorite rapper used to sing, check out my melody. I wanna live good, so shit, I sell dope for a four-finger ring. One of them gold ropes. Nana told me if I pass, I get a sheepskin coat. If I can move a few packs, I get the hat. Now that'd be dope, tossed and turned in my sleep that night. Woke up the next morning, niggas have stole my bike. Different day, same shit, ain't nothing good in the hood. I run away from this bitch and never come back if I could. Made it a love it, the underdog's on top. And I'm gon' shine, homie, until my heart stop. Go ahead, envy me, I'm Raps MVP. And I ain't going nowhere, so you can get to know me. Made it a love it, the underdog's on top. And I'm gon' shine, homie, until my heart stop. Go ahead, envy me, I'm Raps MVP. And I ain't going nowhere, so you can get to know me. Nick! On the grill of my lowrider, guns on both sides, right above the gold wires. I 4-5 'em, kill a nigga on my song and really do it. That's the true meaning of a ghost rider.
10G to take your daughter out of Air Forces. Believe you me, homie, I know all about losses. I'm from Compton, where the wrong colors, be cautious. One phone call, I had your body dumped in Marcy. I stay strapped like car seats, been banging since my little nigga Rob got killed for his Barclays. That's 10 years, I told Pooh in 95, I'll kill you if you try me for my Air Max 95s. Told Banks when I met him, I'ma ride, and if I gotta die, rather homicide. I ain't had 50 cent when my grandmama died. Now I'm going back to Cali with my Jacob on, see how time fly. The underdogs on top, and I'm gon' shine, homie, until my heart stop. Go ahead, envy me, I'm Raps MVP, and I ain't going nowhere, so you can get to know me. Beat of the love with the underdogs on top, and I'm gon' shine, homie, until my heart stop. Go ahead, envy me, I'm Raps MVP, and I ain't going nowhere, so you can get to know me. From the beginning to the end, lose is lose, win is win, this is real, we ain't got to pretend. The cold world that we in, it's full of pressure and pain. Enough of me, nigga, now listen to game. Used to see 5-0 throw the crack by the bench. Now I'm fucking with 5-0, it's all starting to make sense. My mom's happy, she ain't gotta pay the rent, and she got a red bow on that brand new Benz. Waiting on shot money to land, sitting in the range, thinking how they spent $30 million on airplanes when his kid's starving. Pockets going and Brenda still throwing babies in the garbage. I wanna know what's going on, like I hear Marvin. No school books, they use that wood to build coffins. Whenever I'm in the booth and I get exhausted, I think, what if Marie Baker got that abortion? I love you, ma. Dogs on top, and I'm gon' shine, homie, until my heart stop. Go ahead, envy me, I'm Raps MVP, and I ain't going nowhere, so you can get to know me. Beat of the love with the underdogs on top, and I'm gon' shine, homie, until my heart stop. Go ahead, envy me, I'm Raps MVP, and I ain't going nowhere, so you can get to know me. Det er sindssygt, det er bare flækkert, ja. Jeg er i gang med lige at prøve at få den her romske over på Mathias Hot. Så det. Fungerer jeg hver 100? Ja. Så vil jeg vende hjemme. Hvor er det, der er vi dumme. Lad os se. Love with the underdogs on top, and I'm gon' shine, homie, until my heart stop. Go ahead, envy me, I'm Raps MVP, and I ain't going nowhere, so you can get to know me.